Hej Pixels! Moody Mouse her med Lennart, og vi skal i dag unboxe en OnePlus Nord CE 2. Den er ikke, og den har 5G den her gang. Øvrigt, hvis du gerne vil se nogle af de mange andre ting, jeg har anmeldt for OnePlus A, så find det ind på hjemmesiden. Jeg har blandet faktisk OnePlus Buds. Langt bedre end AirPods Pro. Ja, tak. Og, men jeg tænker, du er in-house OnePlus anmelder. Eller bare et gear anmelder. De er anvender, men du har haft meget med OnePlus at gøre. Det er rigtigt. De har også lavet mange fede og spændende ting. Og jeg synes, at vi skal prøve at kaste ud i det og se, hvad der er. Ja, lad os det. Det her er jo sådan lidt en speciel presseudgave. Fordi at, det er jo ikke sådan her, det ser ud, når det er, at du køber telefonen. Her er der sådan et cover med. Deres Sandstone Bumper Case Blue. Jeg synes faktisk generelt, de laver nogle meget fede covers. Hvad er det i? Er det sådan noget? Du er lige sammen med at åbne dem her. Ja. Så tager jeg lige telefonen ud. Det er jo som sagt en OnePlus Nord CE 2 5G. Og det er jo nok en af de her telefoner, som faktisk er noget, det kommer til at være købt af flest personer. Fordi du ved, det er sådan lidt mere i den billigere ende end de her topmodeller. Det er sådan lidt ro på en måde. Ja, meget godt. Det giver meget godt grip. Ja. Den ikke bare glider ud af hånden. Jamen, det her det er sådan umiddelbart, hvad der er inde i kassen. Der er en lader. Det kommer vi til at snakke om mere om lige om lidt. Et USB-C-kabel. Og de ikoniske røde kabler, altså. Ja, tak. Selve telefonen. Ja. Og en af de ting, jeg faktisk godt kan lide ved OnePlus, også de er sådan lidt døde... ikke sådan helt billige, men det er sådan lidt billigere telefoner, der de tit giver sådan lidt et gratis cover med i kassen. Ja. Og det synes jeg, det kan jeg meget godt lide, fordi du ved, selvom det måske godt kunne blive sådan lidt en billig ting, så synes jeg faktisk stadig, det er en ret fornuftig cover. Og det er sådan et silikone-agtigt. Men jeg kan faktisk virkelig godt lide den her, hvad skal man sige, den her sådan design-ting, der er med, at det er sådan et stykke, og det er sådan, man kan se sådan lidt ind igennem der, det er sådan smooth kant her. Altså, den er egentlig ret behagelig. Nu har jeg ikke de største hænder. Så jeg synes egentlig godt... Så jeg tror, i længden vil jeg måske synes, det var for stort. Men jeg tror også, at det er noget, man skal... Du bruger også en meget lille telefon. Jeg bruger en meget lille telefon. Men jeg synes, altså, den er nice, men jeg er ret vild med den her blå farve. Jeg er glad for den. Og de kalder det en Bahama Blue. Bahamas Blue. Det er uden et S, faktisk. Er det uden det? Ja. Ja, det er du nok ret i. Bum. Ej, det er jo meget nemt lige til. Jeg kan godt lide, at det giver sådan lidt mere ekstra... grip. Ja. Men jeg kan egentlig rigtig godt lide finishet på bagsiden. Og så de kanter, nu har vi lige coveret på, men de kanter, der egentlig er. Telefonen, som min ven Lennart han sidder med, det er 7,8 mm tyk. Og det er i colorway en Bahama Blue. Men du kunne fortælle lidt om, hvordan den oplader. Ja, helt sikkert. Der er jo den her lader med, det er en Super VOOC lader, som jo er den teknologi, som Oppo har lavet. Og den kan oplade med 65 watt. Med det dertilhørende kabel, som jo er ganske hurtigt. Den har en 4500 mAh batteri. Oi. Skærmen er på 6,43 tommer og er på 90 Hz. Og er paneltypen Fluid AMOLED. Og så er den også HDR 10+ certificeret, så det betyder, at man for eksempel med YouTube, der kan du se HDR-videoer, der er også andre forskellige streamingtjenester, hvor du kan bruge HDR. De fleste smartphones de bruger jo det her, der hedder Snapdragon-processorer. Og her har man valgt at bruge det, der hedder en MediaTek i stedet for, som er kendt for at være lidt billigere. Men i hvert fald med den sidste Nord-telefon, der synes jeg faktisk, den gjorde det ret okay, sådan alt taget i betragtning. Det, og dermed en MediaTek Dimensity 900 chipset. Derover så har den også en Mali G68 MC4 GPU. Det ruller jo bare lige af tungen, altså. Og så har den en 64 megapixel main shooter, så har den en 8 megapixel ultrawide og en 2 megapixel macro lens, og så har den en 16 megapixel selfie på fronten, og the main shooter den har en f-stop på 1,7, så den har en ganske shallow depth of field, som er størrelsen taget i betragtning. Ja. De kalder det stadigvæk for Oxygen OS, det styresystem, der følger med på den. Lad os faktisk lige se efter, hvad for en udgave af Android er det egentlig, der er her på. Den kommer med Android 11, men må ikke, der kommer en opdatering til Android 12 på et tidspunkt. En ting, der faktisk også er meget spændende ved den her modsat den gamle Nord, det er, at nu har den 5G, som jo kan være ganske handy, hvis man skal bruge hurtige hastigheder.
Og så har den også noget, som der er faktisk rigtig mange telefoner, der ikke har. Det er et mini-jack-stik, så du kan sætte en headphones til. Udover det, så har den også Wi-Fi 6. Alt muligt andet. Og en frisk omgang version af Bluetooth. Jeg savner faktisk et jack-stik. Altså, der er så meget i livet, der er blevet besværligt. Der er faktisk en ting, jeg bemærker mig lidt, det er, at der er, jeg synes, der er lidt mere lip, eller lidt mere kant hernede, hvor der ikke er skærm, end der plejer at være. Det er jo hvad det også er en måde at spare lidt penge på, at de har valgt at gøre det på den måde. Ja. Ligesom det med, at der er en plastikbagside på. OnePlus er jo kendt for at lave rigtig god byggekvalitet. Og selvom den føles ikke helt lige så lækker som mange andre OnePlus-telefoner, men den føles jo stadig okay, altså. Ja. Ja, det tænker jeg. Skal vi ikke prøve? Jeg kan prøve lige at tage et par billeder af dig. Ser det illegalt ud? Eller så... Ej, det er jo faktisk okay. Jeg skal bare lige rette det her hår, så er det endnu bedre. Det er jo faktisk okay, det her. Og den har autofokus, og... Ja, og jeg synes egentlig, den har okay farvegengivelse, og den får min flotte lagte mascara med og sådan noget der. Altså, det er jo... Den er i kassen. Jeg synes faktisk, det er okay. Vi kan også lige prøve at tage en lille video. Men jeg synes, det ligner, der er skin blur på en eller anden måde. Det er der helt sikkert. Men altså, fordi jeg synes, jeg ligner, altså på en eller anden måde, jeg synes, jeg ligner, at jeg ser 5 år yngre på det kamera, end jeg altså sådan umiddelbart gjorde i spejlet for et kvarter siden. Det er lige noget 4K-video. Så siger hej. Halløj. Hvad sagde det, der vi kigger på? Jo, hey. Det flotte Pixel-studie. Live. Eller næsten. Og en anden ting, der også kan gøre, som er også en ting, som jeg er glad for ved OnePlus, det her med Nightscape, som så bare bliver oversat til nat. Ja. Det synes jeg er ret nice. Ah. Video med dobbeltvisning. Ej, hvor genialt jo! Så kan man vise begge ting på samme tid, så man siger, hey! Hallo! Wow! Nu er lige pludselig 2 flotte mennesker på skærmen. Altså, hold da op. Altså, der er ikke 2 af dig. Det er da meget handy. Ja, det er meget handy. Hvis man gerne ville kunne vise sig selv og sit kamera foran sig på samme tid. Ja! Yeah. En ting, der faktisk har overrasket mig ret meget, det er, at noget, der ligesom har været normen for OnePlus-telefoner, det er den her sådan en slider, hvor du kan skifte imellem 3 forskellige settings, alt efter om du vil have lyd, vibration eller intet. Yeah. Og den er ikke på den her telefon, af en eller anden årsag. Nå? Det tror jeg tror aldrig nogensinde har set en OnePlus-telefon før. Drop det. Der har sådan lidt den der... Okay, den crashede det simpelthen. Okay, jamen så prøver vi det bare lidt den anden. Altså, det er jo stadigvæk, du ved, højtaler på en mobiltelefon, men altså... Stadigvæk. Og så en af de ting, hvor det sådan også rigtig gælder, det er jo det her med skærmkvaliteten. Og jeg synes faktisk, det er lidt billigere telefon at være, så ser det ret godt ud. Hey, Ms. Potts. If you find this recording, don't feel bad about this. Part of the journey is the end. Det er sgu meget godt. Hvis vi sådan skal lave en lidt afsluttende krølle på den her virtuelle hale, så må det være, at det virker til at være en ganske fornuftig telefon med en pladsebagside, eller mini-jack til headphones, 2 SD-kort, ikke 2 SD-kort, 2 SIM-kort selvfølgelig, og plads til microSD-kort med op til 1 terabyte lagerplads, ganske fornuftig software, hurtig opladning, alt det, man kender OnePlus for, og til en fornuftig pris. Jeg er enig. Ja, tak. Det han sagde. What he said. Skal vi ikke så bare sige, at det var alt for nu, og at jeg håber, I vil se OneTech Gear, for der vi snakker endnu mere om den her slags. Yes.